Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen. Her på Bibelskolen har vi lavet nogle studier, nogle film om bøn. Jeg håber, du har hørt den første film om forskellige ting angående bøn. Man kan bede om to forskellige, altså bøn kan opdeles i to forskellige grupper. Den åndelige hjælp og den timelige hjælp. Der er vidt forskellige forskel på, hvordan man skal bede. Der er stor forskel på, hvad Guds ord siger om bøn for åndelig hjælp og om bøn for timelig hjælp. Og jeg vil gerne her på denne film, i dette studie her, der vil jeg gerne prøve at trække linjerne op, både for den åndelige hjælp og for den timelige hjælp. Hvis det er en åndelig hjælp, du har behov for, så kan du altid bede en sådan bøn. Du kan bede om en bedre forståelse af Guds ord, og du kan også bede en bøn om åndelig hjælp for andre mennesker. Det kan du gøre, uanset om du kender disse mennesker, eller du ikke gør det. Forbøn for andre mennesker om, at de kan forstå Guds ord, og at de vil være åbne og modtagelige over for, når de får Guds ord forkyndt. Det er en bøn, du altid kan bede. En sådan bøn kan du bede til enhver tid, og for alle mennesker, uanset om du kender dem eller ikke. Det er altid Guds vilje, at han vil åbne sit ord for dig og for andre. Det er altid Guds vilje, at han ønsker, at du skal få så stor en forståelse for Guds ord som overhovedet muligt. Du skal kende vejen til Guds rige. Du skal kende, hvordan du bliver frelst, og hvordan at du får Jesus som din personlige ven og frelser. Så hver eneste gang, at der er bøn om en forståelse af Guds ord, jamen så kan du altid være sikker på, at Gud han vil høre din bøn. Bed også for andre om, at de må forstå Guds ord. Bed om, at dine venner, din familie og andre, måske som du ikke kender, dine arbejdskammerater og andre, at Guds ånd må få lov til at virke på deres sind og sjæl, således at de også kan komme til at forstå Guds ord. Du skal hele tiden tænke på, at det vi taler om her, det er den åndelige hjælp. Det er bøn om åndelig hjælp, om åndelig forståelse af Guds ord. Her kan du bede for både dem, der er kendte og dem, der er ukendte. Du kan bede for enhver. Men hvis det er bøn om timelig hjælp, om at du kan få et stort, flot hus, om at du kan få en dejlig ferie ved en dejlig strand, eller at du kan få et krydstogt ophold, eller du kan få mere i løn, eller du kan få andre timelige ting, så skal du være klar over, at en timelig bøn, den kræver nogle betingelser, som du skal opfylde. Og der er nogle ganske bestemte regler for, at Gud kan besvare en sådan bøn. Dengang, at der kom en person, som var lam, som blev hejst ned af fire venner, ned foran Jesus, så kunne Jesus ikke hjælpe vedkommende, undtagen at disse betingelser var opfyldt. Og sådan er det altid med helbredelser. Der er visse betingelser, som der skal opfyldes. Hvis ikke den, som skal helbredes, tror på Gud, hvis ikke den, som skal helbredes, ønsker at leve sit liv i overensstemmelse med Guds ord og med Guds anvisninger, så kan man ikke forvente, at der sker en helbredelse. Og hvis der sker en helbredelse, så kommer den ikke fra Gud af. Man må vælge side, hvis det er helbredelser, det gælder. Og det gælder også for andre timelige velsignelser. Gud, han hjælper ikke de mennesker, som blot ønsker en timelig velsignelse for sig selv. Gud hjælper ikke de mennesker, som beder om timelig rigdom og ære. Der er visse betingelser, der skal opfyldes først. Du må vælge side, om du vil vælge verden, det nye Babylon, eller du vil vælge Guds side. Jesus, han sagde, vi er bortsatten, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Og det er det samme, vi skal gøre, før vi kan bede Gud om at hjælpe os. Før vi kan bede Gud om
at velsigne os, der må vi bede Satan om at forsvinde. Vi kan ikke tjene to herrer. Pilatus, han tog et vandfad og vaskede sine hænder, dengang han skulle bede om, at han ikke skulle have nogen skyld, eller han skulle ikke have del i den ting, som jøderne var ved at korsfeste Jesus. Han tog et vandfad, han vaskede sine hænder. Han kendte ikke den magiske formel om at ske din vilje. Når jeg kalder ske din vilje en magisk formel, så er det fordi, at denne sætning bliver brugt utrolig mange, mange gange, for at vi ikke skal stå til regnskab for, hvordan det går, den vi har bedt for, eller for det, hvordan det går for denne bøn. Det vil jeg komme lidt nærmere ind på en af de øvrige film, som jeg har lavet om bøn. Mange, mange gange, når vi beder en bøn om timelige velsignelser, har det som regel altid noget med penge at gøre. Uanset om det er et andet sted at bo, et bedre job, en nyere bil eller andet, så har det som regel altid noget med penge at gøre. Vi kan godt bede om disse ting også, men der er altid nogle betingelser, som skal opfyldes, før vi kan få Gud til at opfylde disse betingelser. Det kan være, at den bliver opfyldt alligevel, men så er det ikke Gud, der har opfyldt denne bøn. Så er det en anden person, som vi ikke burde have noget som helst med at gøre. Husk på det, når du beder om timelige velsignelser. Så er det betingelser, du skal opfylde. Ligesom hvis du ønsker frelse, en plads i Guds rige, så er der også betingelser, der skal opfyldes. Med hensyn til timelige velsignelser, så er der altid betingelser. Men med åndelige, så er der ingen betingelser. Så kan du altid komme frem for Gud og bede både for dig selv og for andre.